Det er vigtigt, at du ved, hvornår skal du sige ja til ting, hvornår skal du sige nej til ting. Der kan jeg kun anbefale dig ligesom at sige, hver gang du bliver spurgt om noget, så prøv at spørge dig selv, tager det her mig tættere på min mål, eller tager det mig længere væk fra min mål? Og hvis det er sådan så, at du bliver ved med at sige ja til ting, som tager dig længere væk fra din mål, så kan du lige så godt lade være med at arbejde med det, fordi man kan sige, det kan bare ikke betale sig at sidde og bruge tid på noget, som måske ikke rigtig er den vej, du gerne vil gå. Så lær at sige nej til ting, og så vær meget opmærksom på, hvor bruger du din tid, og det er også derfor, at fjerne distraktioner og fokusere er så ekstremt vigtigt.